Nordisk Film var i 1913 verdens næststørste filmselskab, kun overgået af Pathé i Frankrig. Der var knyttet nære forretningsforbindelser og oprettet filialer i for eksempel Sverige, Norge, Finland, Tyskland, Østrig-Ungarn, Rusland, Frankrig, Spanien, Portugal, Italien, England og USA. Eventyrforretningen Nordisk Film, i hvis kasse guldstrømmen flyder ind fra alverdens lande, giver i 1913 60% udbytte til aktionærerne. Det var ikke underligt, at guldfeberen lokkede og fik folk til at sætte deres penge i film. Op mod en snes filmproduktionsselskaber dukkede op omkring disse år. Vittighedstegnerne ironiserede over de godtroende folks guldfeber. Og mange forsvandt meget hurtigt igen, blandt andet fordi de ikke havde noget stort salgsapparat i udlandet. Kun et par procent af Nordisk Films indtægter kom fra de danske biografer. Det allermeste fra det store udland. I 1913 var der uden for Nordisk Film en, som gik helt sine egne veje. Det var Benjamin Christensen. Efter at have forsøgt sig med opera, som teaterskuespiller og i nogle enkelte filmroller, blev han agent for et champagnefirma, hvor han tjente godt med penge. For dem købte han sig ind i filmselskabet Dansk Biografkompagni, hvor han for egen regning gik i gang med spionfilmen Det Hemmelighedsfulde X. Den havde premiere den 23. marts 1914 i Metropolteatret, der senere blev til Grand Teatret i København. En spion, greve Spinelli, underretter fra en gammel mølle fjenden om en hemmelig ordre. Som følge af et stormvindstød spærres han inde i møllens kælder. Søløjtnant van Havn, fra hvem spionen har stjålet den hemmelige ordre, anklages for høj forræderi. Men van Havns kone, spillet af Karen Sandberg, opdager, hvad der er foregået. Hun skynder sig til møllen, hvor hun finder den indespærrede spion. Er landets general, der har måttet dømme sin søn til døden. Han får hurtigt meddelelsen om sandheden. En kurér sendes til rettergangsstedet. Benjamin Christensen spillede selv van Havn. Hans søn vil også forsøge at redde sin far. Benjamin Christensen rejste selv rundt, også i udlandet, og fik solgt 100 af kopier. Alene i USA for $600.000, har han fortalt.